Hallo, I her Jesse Ramm, og velkommen tilbage til Jurassic World Evolution. Der har lige været storm her på øen, og det går altså ikke særlig godt. Nu lukker jeg lige det her shelter. Hvor fanden er I hen? Hvor skulle I hen? Alle folk har lige været i shelter. Så kommer der tre mænd løbende. Yes. Perfekt, mand. Rapper er kommet tilbage på plads. Jeg ved ikke, hvor han er henne. Rapper? Hov, du er ikke der. Rapper? Du er der, og der er et hegn, der er gået i stykker. Fedt, det bliver rigtig godt det her. Jeg har på fornemmelsen, at det nok skal blive rigtig godt. At task repair fence. Sådan her. Kunne vi eventuelt lige få repareret det her hegn her, fordi rapper er en lille smule hissig. Comfort 0. Jo, jeg faktisk skal sælge en rapper efterhånden, fordi den laver ikke andet end ballade. Kan vi trænke rapper herinde? Vent lidt. Kunne vi eventuelt trænke rapper herinde? At task. Hvis du bare trænker rapper og lader den ligge herinde, det sker der måske ikke særlig meget ved, tænker jeg. Så laver den i hvert fald ikke ballade så længe, så har vi muligheden for at tjene lidt flere penge til vores park her, stille og roligt. Vi har altså kun 339.000, det er ikke særlig meget, og vi skulle rigtig, rigtig gerne have released nogle flere forskellige dyr. Incubate dinosaur. Fence broke. Fuck. Helvede. Rapper. Møgdyr. Nu bliver vi jo simpelthen nødt til rapper. Fucking ikke æde gæster igen. Vel? Lad nu de gæster være. Jeg ved godt, det er hyggeligt. Men nej. Hov, spiste den en, eller hvad? Hvordan åd en helt flok? What? Prøv at se her. Rapper, prøv at se, hvad du har gjort. Du har ødelagt gæsterne. Åh gud. Jamen, okay. Lad os se her. Vi skal have repareret noget hegn i hvert fald. Fordi, jeg tror, fik Raptor ødelagt alting her, eller hvad? Nej, det gjorde du ikke. Okay, fedt. Nu bliver jeg nødt til at få rapper ind. Rapper? Nu bliver jeg nødt til at få rapper ind på plads igen. Og så skal vi have trænket rapper herinde igen. Fordi det bliver vi nødt til, hvis vi skal have... Vi bliver simpelthen nødt til at få rapper under kontrol her. At task. Vi skal lige vente til rapper kommer ind på plads. Sådan her. Det er simpelthen det er et problem, dino, den her. Jeg har aldrig haft en dino, der har smadret så mange hegn før og været så glad for gæsterne. Det er super fint, at rapper er glad for gæsterne, men det nytter ikke noget. Rapper, det kan du godt se, ikke? Det er jo simpelthen et problem med dig hver gang. Nu skal vi lige have den ind på plads. Så trænker jeg den, og når den er trænket, så skal vi prøve at se, om vi kan få parken til at køre endnu bedre. Vi skal have released nogle flere dinos. Jeg når ikke en skid, når vi skal holde øje med rapper hele tiden også. Kom ind på plads. Kom, rapper. Den sover, prøv at se. Rapper sover. Den har det fint. Den har det okay. Det har den så ikke. Fordi dens komfort er helt ned på 0. Så rapper har det ikke okay, og det er helt sikkert fordi, at den ikke har nogen legekammerat. Det er også lidt skidt. Det var lidt ærgerligt, at den, der skulle have heddet Cookie, den døde sidst. Der er altså ikke noget at gøre ved. Der er altså ikke meget, der styrer, hvordan de skal leve og ikke skal leve herinde. Kom, kunne vi lige få landet? Det er jo ikke så langt væk. Kunne vi ikke bare have smidt den ind over hegnet? Kom. Kunne bare kylde den ind over hegnet? Så er jeg tilfreds. Lige snart den er op, så skal den trænkes igen. Nemlig, det er også lidt synd, synes jeg. Sådan, trænk. Skal vi have trænket rapper en gang mere. Det skulle også lidt synd for den. Men sådan det var sådan en komfort helt ned på 0. Rapper, undskyld. Vi er kede af det. Du bliver nødt til at sove lidt endnu. Så vi kan tjene nogle penge til parken, så vi kan få en legekammerat til dig. Der står også, hvis man går ind under info her. Der står også, at den helst skulle være fra 2 til 6 stykker. Så er de mest sociale. Og der, sådan er det bare. Kom, trænker i den der... Få nu trænket det dyr der. For helvede. Kom nu. Sover du snart? Vi skal tjene nogle flere penge. Okay, det er, jeg tror lige, jeg styr på det. Prøv at se, vi skal se, om vi kan få releaset nogle flere dinosaurer her, fordi det duer altså ikke, at vi kun har Incubate Dinosaur. Lad os prøve at se, hvad vi kan release en. Sådan en her. Nej, det skal vi ikke. Sådan en her måske. Den koster 170.000. Vi kan da måske prøve at tage 2 af dem, skal vi gøre det. Incubate. Vi har dem op på 83%. Og et ranger team til at refill. Det koster 100.000. Det har vi ikke. Så det må vi lade være med. De har vist mere mad, har de ikke det? 2 stykker. Den ene, den er herinde. Og vi har, okay, vi har 2. Det er sgu fint nok. Og den der er på vej tilbage. Og rapper ligger og sover. Det er nice. Sådan her, så kører det, mand. Vores park kører. Ikke en skid. Lad os prøve at se her. Vi har... 55.000. What? Hvorfor bliver det ved med at falde?
Jeg skulle lige sige, har jeg glemt at åbne de her emergency shelter, som jeg plejer? Men det har jeg altså ikke. Det er godt nok også skidt, at vi ikke kan få nogen hen. Hvis vi bare kunne få nogle dinoer hen, ikke? Det ville altså være super nice. Over på vores første park, der går det hele altså super fint. Der er ingenting der. Vi kan sagtens køre research derover og sådan noget. Jeg overvejede faktisk lidt, om vi skulle hoppe derover og køre noget af det research, som vi mangler. Fordi det research, det koster en krig. Har vi nogen fossiler? Jeg skal lige prøve at se, om vi har nogen fossiler liggende. Det har vi ikke. Fedt. Hvorfor løber folk rundt her? Det forstår jeg ikke helt. Okay, lad os prøve at se, om vi kan sende vores research team ud til et eller andet sted. Research team. Kunne vi sende jer ud til... Der er et sted med mange. Der. Det der sted der. Det er et godt sted. Der er noget, som har been successfully raised to maturity. Sådan der, mand. Release. Lad os se, hvad det er for en. Kom. Kom ud og hils på os. Holy crap. Det er en parasaur. Det er det ikke. Men det ligner en parasaur. Vi har haft dem her før. Kan I huske det? Vi har haft dem her før. Og det er ikke en parasaur. Det ligner bare en parasaur. Yeah. Det var en god bøvs. Jeg tror ikke helt, det var en bøvs, vel? Lad os prøve at se en gang. Lad os se, der kommer en mere. Jeg skulle gerne komme en mere. Release. Nu kommer der en mere. Hvad er du så for en? Er du en med en til den anden? Ja, det er du. Kommer du også ud og slå en bøvs? Gør du det? Kommer du lige ud og slå en ordentlig dinosaurbøvs? Lad os høre. Holy crap, de er ret store. Se. De vil gerne snakke sammen. Og se, om den løber hen til den anden. De gør nok store, dem her alligevel. De skulle bare have noget at drikke. Se her, de skulle da fine, de her to her. Nice. Du snakker helt vildt. Tjener vi så penge, eller hvad? 66. Det går den rigtige vej. Nu har vi i hvert fald to ekstra dinoer. Jeg tænker lidt, at det er godt for vores rating her. Okay, Verity. Det er fint. Det er fint. Nu er gæsterne nogenlunde tilfredse. Det er ikke en super park, men det er heller ikke en dårlig park. Og Rapper ligger stadigvæk og sover. Vi skal bare op og tjene, så vi har 600.000, så vi kan få released en Raptor mere ind til Rapper her. Det vil altså være lidt fint. Havde stavefejl i Rapper, eller hvad? Hey. Der er masser af PR i Rapper her. Fedt. Kan vi få lov til at ændre det? Det så I garanteret godt. Hvorfor sagde I ikke noget? Sådan her. Rapper. Rapper. Masser af PR i Rapper. Sådan her. Lad os prøve at se. Hvornår kommer vores research team hjem? Er det stadigvæk ude, eller hvad? Expedition team? Under et minut. Så er det tilbage igen. Det kan ikke vare længe. Og vi tjener også stadigvæk penge. Det er fint nok. Kan vi få lov til at refill den der nu? Task. Kunne vi godt. Det koster 100.000. Fucking dyrt. Okay. Jeg ved ikke, skal vi demolish dem her lige for at få lidt penge? Får vi penge for det her? 25.000. Det er ikke særlig meget. Lad os flytte den ene af dem. Det her, det er en live feed, ikke? Jo. Vi har fået fossiler. Nice. Trikes. Og... Parasaur ting. Er det ikke en ny, den her? Det tror jeg. Jeg tror, det var nye fossiler. Det kunne være nice. Hvis vi får noget nyt, det kunne være fedt. Lad os prøve at sende dem her ud igen til samme sted. Der. Det kan være, de henter noget nyt dem næste gang. Og de der, vi kan sælge. Vi får nogle fossiler engang, men vi kan sælge det, ved ikke, om jeg lader mærke til. Det giver altså okay, nogle af dem. Der er nogle af dem, vi får 300.000 for. Det er altså rimelig fint. Lad os prøve at se, om vi kan få en contract. Hvad er det her? Lauda? Dinosaur rating op til 1,5. Den er på 0,6. Holy crap. Disease. Oh nej. Hvad er det for en, der er syg nu? Den træner til at blive... Hallo, hvad for en er syg? Er dino, der er syg? Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er for en dino, der er syg. Hvad for en dino er syg? Kan I se nogle dinoer, der er syge? Det kan jeg nemlig ikke helt. Hvad mindre det er Rapper, der er blevet syg? Nej! Died of old age. Okay, Rapper er død af alderdom. Goddammit. Okay, lad os få hentet den her. Det var ellers hyggeligt at have Rapper. Men ved I hvad? Den var lidt et problem, det var et eller andet sted.
det er okay, den døde alderdom. Den må døde alligevel, uanset hvad. Om den har været trinket eller ej. Det er altså ikke noget at gøre ved. Vi må få en... Når vi har til at release to nye Raptor herindtil, så fyrer vi to Raptor herind. Ellers så lader vi det her være tomt. Vi kan lige så godt fjerne den her. Sådan her, for de 25.000 igen. Og kan vi lukke den her? Hvordan gør vi det her? Operational. Kan vi lukke den her? Deactivate. Sådan her. Nice. Når den her den er deactivated, så bruger den altså ikke strøm, tror jeg ikke. Der er ikke noget at se her. Sådan her. Det er fint nok. Lad os prøve at se. Den her, den skal refills. Nej, det er ikke den, der skal refills. Det var hernede. Var det ikke hernede ved hen, Tommy? Der var det. Ranger Team 2. At task. Refill. Sådan. Det koster 100.000. Det er virkelig, virkelig dyrt. Det er sindssygt. Det koster så meget for at få refill den der. Og vores Expedition Team kommer hjem nu, bros. De kommer hjem med deres helikopter. Nice. Det er så cool, det her spil her. Jeg er stadig helt vild med det. Jeg synes, det er så fedt. Sådan der. Lad os gå hen og se, hvad de har fundet. De har fundet sådan en der. Hvad er det her? Ankylosaurus. Hvis vi kan få Ankylosaurus, så det er nice. Det er en ny en, den anden. Det er sgu da fedt. Hvis vi kan få nogle nye dinos, det er sgu da fint. Lad os prøve at se her. Hvad siger det? 59. Poor Verity. Ja, det er fordi, der er en, der er død. Slap dog af, mand. Jeg kan gøre, hvad jeg kan. Vi kan jo sagtens... Vi kan sagtens release nogle flere herinde. Vi har to af de her. Tre af de her. To af de der. Vi har to trikes. Vi har kun sådan en her. Vi har kun en af Jonathan. Lad os se, om vi kan release en Jonathan mere. Hvad er det, de koster? 283.000. Det er mange penge. Ankylosaurus. Nøjes. Den koster bare 329.000. Det er virkelig mange penge. Det har vi slet ikke endnu. Cardio Strength. Og den der kan vi lige så godt prøve at se. Vi har den her contract, der hedder... Har vi ikke sådan en derinde? Det tror jeg, vi har. Proving Emulator. Den her kan vi lige så godt terminate, fordi vi har ikke det, der hedder Cardio Strength endnu. Det kræver altså, at vi får lavet en hel del mere research. Og det kan vi bare ikke. Request a new contract. Hvad skal vi tage inden for hvad? Entertainment? Okay, lad os prøve at se, om vi kan få 100.000. De næste 10 minutter må der altså ikke ske nogen ulykker. Der må ikke være nogen power outtakes de næste 10 minutter. Det er lidt spændt på at se. Det passer næsten lige med den længde på videoen her. Jeg håber ikke, at vi får en storm herinde for de næste 10 minutter, men det skal nok passe, at der gør det. Det er trods alt Jurassic World, det her. Så det... Det kunne godt tænkes. Kan vi... Det er sådan en her. Vi kan da bare tage et Ranger Team. Sådan her. Drive vehicle. Lad os køre ind og få taget et billede. Flyt jer. Jeg ved ikke, hvor hornet sidder. Dyt væk. Vi skal hen. Det er dinosaur. Nej, nu stopper det. Hvor fanden har vi en død dinosaur henne? Vores trike. Vores moneymaker er død. Alle vores navngivende dinoer, de dør bare. Jeg tror, de dør af alderdom. Det er altså ikke noget, jeg ved. Lad os se her. Died of old age. Den er død af alderdom. Det er sådan, det er. De holder ikke for evigt. Det er kunstigt fremstillet dyr. Og sådan er det bare. Vi skal lige have fat i vores ranger team. Vi skal ind og have taget et billede. Ikke af den døde dino, men af en af de andre. Åbn døren. Tag så du af. Ups. Lad os komme herind. Prøv at se. Det er den der, vi skal have et billede af. Prøv at se her. Det er lige præcis den der. Bum. Yeah, man. Sådan der. Så fik vi 100.000 mere. Sådan der. Det er cool. Vi kan altså også tjene penge ved at fotografere de andre dinoer. Prøv at se her. Hvis vi tager penge. Hvis vi tager penge af det her. Hvis vi tager billeder af det der. Se. Ja. Sådan der. Nice. Det er altså lidt cool, at vi bare kan tjene penge ved at tage billeder af dyrene. Det synes jeg sgu er lidt fedt. Nu kan vi tage billeder af en trike. Trikebasse. Det er en flot trike, den der. Se der. Masser af penge. Sådan kan man altså også tjene lidt penge, hvis man er ved at løbe. Ja, slap af. Hvis man er ved at løbe lidt tør for at... Nu skal I ikke slås. Ikke slås. Opfør ordentligt. Hvis man er ved at løbe tør for penge, så kan man altså tjene lidt penge ved at tage nogle billeder af dine under. Det er altså super fint. Hvad laver I to? I snakker, eller hvad? Står de bare og sluder, eller hvad? Okay, fint. Lad os komme ud herfra. Vi skal se, om vi ikke kan få released et eller andet.
awesome. Jeg tænker lidt, at vi prøver med de her dealer igen, lige så snart, at vi overhovedet har penge til det. Jeg kan ikke huske, hvad de kostede. 476.000, det er altså snart, at vi kan release. Men prøv at se, de er kun på 63%, og den har en viability på 56. Jeg tænker lidt, at vi måske skal modify den en lille smule, så vi får lidt større viability. Den der, kan vi få den op på? Den falder i rating. 51. Lad os prøve at se engang. Viability minus 1. Den stiger i sådan der. Og hvad med det her? Kan vi få den til at stige lidt i rating her? Eller hvad? 55. Skin toughness. Apply gene. Hvad koster sådan en så? 467.000. Det er lige om lidt. Jeg tænker på, at vi lige venter, og så prøver vi at se, om vi kan lave sådan en her. Det kan også være lidt cool. Hvad skriver de om dem her? Carnivore and Life Bait. Okay. Det skriver ikke rigtig noget brugbart her. Nu bruger vi altså alle penge lige snart. Det er lige om lidt. Sådan der. Incubate. Nu bruger vi alle vores penge. Nu har vi 4.000. Håber jeg virkelig bare, at den lykkes sådan her. Vi skal have en dealo. Det bliver vi simpelthen nødt til. Der er 6 minutter tilbage. Det der er så. Jonathan! Jonathan? Hvad døde du af? Af alderdom. Alle vores dinoer, de er bare gamle. Jeg er ked at sige det. Sådan der. Transport. Bum. Væk med den. Sådan der. Nu skal vi lige tjene nogle flere penge. Lad os lige se, hvad tjener vi egentlig. Vi har 52 i minuttet. Det er ikke helt nok, vel? Er vores... Er de lige kommet hjem, eller hvad? Eller... Hvad? Sendte vi mig ud lige før, eller hvad? Det skal vi have gjort eller andet ved. Men det kan vi ikke gøre lige nu. Det kræver lige, at vi tjener en lille smule flere penge. Håber jeg bare, den her den virker. Så hvis vi får releaset den her, det kunne være lidt cool. Det vil hjælpe en lille smule på vores rating, og en hel del på, hvad vi tjener. Lige nu, der tjener vi 36. Går det bare nedad hver gang, at der er en dino, der dør eller hvad? Det var da lidt vildt. Jeg er bange for, at de begynder at dø stille og roligt, vores dinoer, fordi de næsten alle sammen er samme alder. Fordi vi har altså releaset dem... på nogenlunde samme tidspunkt. Så det giver lidt sig selv. De dør nok nogenlunde samtidig. Hvad er der mere, vi kan lave her? Research Center. Hvad er det? Nå, okay, det er sådan en strus. Vi kan selvfølgelig bare release en masse strusse, men der er heller ikke noget... Der er ikke noget sjovt i at release de der strusse hele tiden. 50%. Kom nu, please. Please, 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 please. Jeg håber virkelig bare, den virker. Incubate Dinosaur. Skal prøve at se, om det hjælper at release sådan en her også. Vi ser på det. Det kan være, at vi tjener en lille smule flere penge, og vi får en lille smule mere rating. Det skriver på Variety igen. Fordi vi kun har 6 dinosaurs. Det er så ikke særlig meget. Goddammit. Please. Come on, Dilo. Vi har brug for dig. Vi har brug for dig. Vi har så meget brug for den. Det er helt vildt. Den ved slet ikke, hvor meget vi har brug for den her. Jeg håber bare, den virker. Hvis det er, vi går helt galt for penge, så vil jeg altså sælge det her Raptor-anlæg herop. Det bliver vi nødt til, fordi vi skal bruge nogle penge. 26.000. Det falder bare helt vildt. Det er virkelig dårligt. Ja, yeah, plantæder, release. Kom så, strusbasse. Giv os nogle penge. Er du vores nye moneymaker? Er du det? Er det dig, der er vores nye moneymaker? Ja. Yeah. Siger du det? Ja. Yeah. Det er det. Du er garanteret sådan en lille moneymaker, tænker du det? Du er en glad en. Sig som en dinosaur, hvis du er en moneymaker. Den sagde ikke noget. Det er ikke en moneymaker. Det er det ikke. Men prøv at se, om 3 minutter, om næsten 4 minutter, så får vi forhåbentlig penge for den der contract hernede. Jeg håber bare, det virker. Hvad med dig? Ja, kom nu. Vi får en dealo. Release. Come on, dealo. Please. Ja. Yeah. Hvad siger til det, mand? En ny dino. Er du en glad en? Er du en glad dino? Ja, yeah, det er du, siger du. Ja. Yeah. Sådan, mand. Får vi penge nu? 35. Det går den rigtige vej. Vores rating er stadigvæk på. Vi har 8 dinosaurer. Hvad fanden klager de over, mand? De overhovedet ikke klage. Vi tjener stadig penge. Vi tjener penge, men det går bare langsomt. Den trænger til at blive... vi har ikke noget mad til den her, men lidt. Kan vi overhovedet refill den her?
150.000. Holy fuck, mand. Hvad koster det at bygge en ny? Enclosures. Det koster 250.000. Eller 200.000. Fuck, det er dyrt, mand. Jeg er ked af at sige det, med vores dino har ikke noget mad. Den her. Den er nok ikke helt tilfreds. Er du vel ej? Hva? Er du vel ej helt tilfreds? Den ser ud til at være ok, ikke? Comfort, health. Den er snart lidt sulten, men ja, sådan det er bare. Ikke? Vi kan ikke gøre noget ved det. Vi har ikke penge til at give dig mad lige nu. Det kan godt gå hen og blive et lille problem, at vi ikke har penge til at fylde den her op lige nu. Det skal vi have. Og der er to feeder, der er løbet tør. Den her og den her. Det er den vigtigste, fordi dem herinde, de har både en feeder heroppe, og de har en feeder hernede. Hvad laver du nu? Skal du kraftedeme ikke begynde at opføre dig ligesom rapper? Hov, var der en ged til dig? Ej, der var du heldig. Var det en af dem op fra den anden deroppe, eller hvad? Okay. Det gav os lige en lille smule luft. Og nu kan vi få lov til at refill den der oppe. Sådan der. Nice. Fyld den op, mand. Så kommer der mad til vores dilu. Det er fedt. Og den her, ja, den er tom. Jeg er også ligeglad. Det er fint. Hvad får vi nu her? 61. Det ser bedre ud. Det ser meget bedre ud, det her. Sådan der. Nu begynder det at køre i den her park her, stille og roligt. Vi skal have sendt vores research team ud igen. Expedition map. Vi sender dem bare ud til den, hvor der var mange. Der. Fordi så er der større chance for, at vi får et... Hvad? Out of cash. Nu? No. Nå, det er fordi, vi har sendt vores expedition team ud. Ups. Prøv at se her. Det går ikke så godt. Nu skal vi bare have tjent nogle penge, det hele 100. Tjener stadigvæk 61 i minuttet. Det er fint. Lige om lidt, så går det opad. Holy crap. Sådan kan man også køre en park med underskud. Det er super fint. Sådan det er bare. Den her, den har fyldt op. Det er fint. Så har vores dilo mad. Lad os prøve at se her. Er du glad nu? Ja, yeah, den er super fint glad. Prøv at se, den har masser af mad. Masser af vand. Super fint comfort og alt muligt mærkeligt. Sådan her. Ja, ja, det er fint. Den er glad. Og ja, nu har vi penge igen. Sådan der. Alle dem herinde er glade, eller hvad? Glad, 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 feeding. Det er bare alle sammen glade. Det er super fint. Den her ude op, den er inaktiv. Det skal den også være. Lidt snart er vores research team kommer hjem. Så håber jeg, at vi får nogle fossiler, vi kan tjene nogle penge på. Det vil altså være lidt fedt. Og lige om lidt, så får vi den her kontrakt her. Prøv at se her. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Penge til Serrano. Sådan der. 100.000 penge til Serrano. Nice. Lad os prøve at se, om vi kan lave en... kan vi få en ny contract? Request a new contract. Skal vi prøve sådan en her igen? Ja, ja. Og new contract. Hvad var den der? Safety policies. Den er fin nok. Og den her louder. Det er her, hvor vi skal raise den. Vi skal altså sørge for... Hvad er det? Sådan der, accept. Vi skal sørge for, at der ikke er mere end 3 gæster, der bliver dræbt inden for de næste 3 minutter. Det burde være piece of cake, for vi har rent faktisk kun én kødheder, som mindre at den bryder ud og bliver fuldstændig, at den går fuldstændig granater, den her. Så burde det være easy. Og vores expedition team skal bare komme hjem ude fra 2 dig sites, så kører det bare. Så får vi den næste contract heroppe. Den her. De må da også snart komme hjem. Hvor er de henne? Hvor bliver I af? Er I på vej hjem, eller hvad? Under et minut. Lad os lige prøve at se, om vi eventuelt får nogle penge for det her. Så kommer de hjem, mand. Velkommen tilbage til Jurassic World. Sådan der. Lad os gå ind til fossilerne og kigge en gang. Nu. Men den her, den får vi snart op på 100%. Det er lidt fedt. Det er lidt nice. Det var en. Lad os sende dem ud igen til den næste. Lad os bare sende den ud til den samme her igen, for vi får altså noget DNA, vi godt kan bruge. Og der er rigtig stor chance på den, på det punkt, det hvor de skal hen nu. For at vi kan få nogle fossiler, vi kan sælge, simpelthen. Og det er bare det, vi har brug for. Penge, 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 penge. Sådan er det. Men anyways, det var alt, hvad jeg havde at vise for den her gang fra Jurassic World Evolution. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at kigge med. Og så håber jeg, I gider at kigge med næste gang, når der kommer meget mere fra det her awesome spil. Og der er også snart meget mere Conan Extras på kanalen igen. Jeg er ikke færdig med den serie, men lige nu, der koncentrerer jeg mig altså bare
allermest om det her spil her, fordi jeg synes, det er så fedt, og der er så mange ting, vi skal, og der er flere øer, vi skal unlocke og alt muligt. Det bliver så super, super awesome. Kom endelig med flere forslag til navn til vores dyr. Jeg ved godt, det dør alderdom, men vi har altså brug for masser af navn til vores mega awesome dinosaurer her. Den her for eksempel, den vil rigtig gerne have et navn, sammen med den spotty. I hvert fald tak for nu, og på gensyn i næste video. Vi ses. Hej hej.